har kørt motorløb på Indianapolis i 1923, og så var den så senere nede i Sydamerika, i Argentina, og den kørte løb frem til 1926, hvor den så var blevet Den flotteste af de sorte biler derude, det er Bugatti Type 37A fra 1926. Det er 4-cylindret racerbil med 1500 kubikcentimeter motor og kompressor. Og ja, det er altså, det må jo være den højeste udnyttelse af det. Så er der en gadeversion af lidt af en Bugatti Type 40, og det er ligesom det er fuldt sving med. Faktisk den samme profil, så på udgangspunkt som den Bugatti 37A, jeg talte om lige før. 1500 kubikcentimeter motor også, men uden kompressor. Det kan så lige se, at den er virkelig flot. I gang med at blive restaureret med kalesje og læder og så videre, så videre, så videre. Så har vi altså den lyseblå type 13, som jo er den ældste, og I vil nok se, at chaufføren der på nogle tidspunkter, så sidder han altså og rykker frem og tilbage. Han pumper lidt ekstra benzin, fordi der er faktisk lidt problemer med benzintilførsel. Ja. Og det var derfor, den ikke kunne fuldføre under første omgangs opvisning. Man har ikke haft tid til han har ikke haft tid til mekanikerne nu at få det hele skilt ad og så videre, så der er givetvis lidt stams i et benzinfilter eller lignende. Det, der larmer mest herude, det er så afgjort Markhosten, som Hans Henrik Pedersen kører i. Lige præcis, ja. Og det er altså en Markhost, som deltog i Le Mans i 1997. Bygget i 1996, der blev bygget af det her er et af de 2 eksemplarer, som har kørt på